Jamen du fredsens, der er sørget med torden i luften, hva'? Nå, kan du lide den? Jaha. Ligner den ikke bare den gamle på en prik? Jeg ligner lort. Hvad fanden skal det forestille? Sådan et pikke kællingemønster. Altså, det var det eneste tern og stof, min mor havde liggende. Sådan noget stof har man sgu da ikke liggende. Medmindre man bygger opslagstavler for julemanden. Jeg krasser. Prøv at mærke. Til gengæld er du 100% økologisk. Og nu kan du i det mindste bevæge dig frit. Det kan jeg da ikke. Jeg kan da ikke vise mig nogen steder. Folk vil tro, jeg er en pige. Ternet tøse ninja. Er det ikke lige meget, hvordan du ser ud? Det handler vel om, hvad der er inde i. Og hvad er det så, der er inde i? Jeg var jo fandme det samme som Sune. Er det ris? Jeg tror, det er gule ærter. Altså, der findes ikke noget, der er bedre, har jeg hørt. Ej, jeg er mega tung i røven. Og prøv at høre, hvor lydløs jeg er. Og jeg er ikke engang noget svær. Til gengæld har du fået en lærling, for jeg har sørget for, at vi skal til Thailand. Er det det? Mhm. Så kunne vi ikke lige prøve at stille skarp på missionen? Bevares. Du har ret, lærling. Missionen frem for alt.